Og fucking langt. Så nu optager den. Dam, da, dam. Fucking kan jeg nabo igen. Nå, Lango. Svar. Vi bygger først det her tårn, og så hoppede jeg ind og slås med ham, der var derinde. Og så døde jeg. Så skulle jeg finde en måde at komme op igen. Og så ville jeg bygge en måde, så jeg kunne komme op. Så jeg kunne komme op igen, hvis jeg døde. Så det blev lige sådan en trap her. Så har vi et kosteskab, ting derinde. En lille lås. Og så herinde bagved, der er der et kosteskab mere. Og så først så bygger vi alt det her skorsten op, det er også så bygget det. Men så kunne vi hoppe ned her. Og det her, det er nu vores det ene hus. Så skal vi op igen. Så skal jeg vise dig vores tårn. Så bygger vi sådan en her, for at komme over til tårnet, dengang vi fandt ud af, at han var hjemme. Så Jesper han byggede den her, og så kunne han hoppe ned på terrassen hernede. Og nu er han så ved at bygge videre ud. Skal opdagelse. Ja. Vi er ude på opdagelse. Vi er ude på opdagelse. Dum, dum, da, da, da. Sådan. Og så ved jeg ikke helt, hvad Jesper han er i gang i. Det der hus, der er hernede, det er vores eget hus. Det er der, vi startede. Og det er der vi har alle vores følelser. Vi bruger ikke rigtig tårnet, vi bruger ikke det store hus. En platform til at komme videre og lave mere ballade. Og det er vores bro.